Vi arbejder med bæredygtighed her på Designskolen på forskellige niveauer. Vi har for eksempel vores kandidatprogram i Design for Planet, hvor de studerende gennem deres kurser bliver introduceret til forskellige måder at arbejde med bæredygtighed og design på. Og de studerende arbejder med adfærdsdesign og nødvendigheden i højere grad at forholde sig til forbrugeren eller brugeren i måden, vi designer på. Der er ingen tvivl om, at bæredygtighed allerede og også fremadrettet er en helt grundlæggende præmis for den måde, vi skal designe på. Det, jeg kan håbe fremadrettet, er, at vi bliver endnu bedre til at integrere det i designet, så det ikke bliver sådan en eller anden form for en gimmick, som vi klistrer på, men at bæredygtighed er en del af hele intentionen og motivationen for det, vi har designet.